Vandfly er det mest fantastiske flyvemaskine, der findes. Måske en helikopter kunne charmere sig lidt op også, ikke? Men vandfly, det er meget, meget besnærende og dragende, og når man først har prøvet det en gang, så er det virkelig svært at komme ud af igen, ikke? Altså jeg har jo også fløjet almindelige rutefly, og det her det er langt at foretrække. Lige præcis hvad det er, det skal jeg ikke kunne sige, men det er jo samspil af elementerne, ikke? Man sejler lidt, man flyver lidt, og flyvet er meget manøvredygtigt, plus der er overladt meget til piloter. Man kan sige, at flyvningen i sig selv er sådan set det samme, men det der med at starte og lande på vand, det er altså to forskellige ting. Fordi her, der er landingsbanen levende, og der er jo alle mulige andre faktorer, som man normalt ikke har i en lufthavn. Normalt er en lufthavn jo et rimelig beskyttet område, hvor der er bare en landingsbane, og du bliver klareret til at starte og lande. Men ude på vandet, der er jo din egen herre, der skal du holde øje med hurtigfærge som den derude, og bølger den laver, eller en fisker, der står derovre, eller nogen der er ude på vandet. Så det er sådan lidt andet miljø, man kan sige, ikke? Nordic Seaplanes er en lille bitte virksomhed, som flyver vandfly mellem Aarhus og København. Den første flyvning for Nordic Seaplanes fløj vi den 25. maj med passagerer. Altså 25. maj 2016, hvor vi havde den første flyvning. Og det har taget en 6-7 år at få det hele stablet på benene, hvor jeg har været med de sidste 2-3 år. Nu kører det, og vi har stor succes. Vi har fløjet næsten 700 flyvninger nu, og de er alle sammen blevet gennemført på nær 4, tror jeg det er. Og alle sammen til tiden. Vores planer for fremtiden er at få flere fly på ruten. Lige nu der opererer vi med en tilladelse, der gælder i 3 år, og hvor vi begrænser til 10 operationer om dagen, 5 starter og 5 landinger. Og dem udnytter vi med den flyvemaskine, vi har nu. Hvis vi kan få flere flyvemaskiner og flere starter og landinger, ja, så kan vi sætte frekvensen op, så kan vi faktisk flyve hver vej hver time, så vi kan have en luftbro. Vi kan måske også sætte prisen en lille bitte smule ned, fordi vores overhead og vores faste omkostninger, de er jo det samme stort set, uanset hvor mange flyvemaskiner vi har. Så er der også et lille bitte chartermarked, folk der gerne vil flyve til Læsø eller Anholt, eller til Faldsled Kro, eller til Sverige eller et eller andet, og dem kan vi også servicere. Men jeg ser ikke noget behov i Danmark fra andre ruter som sådan. Det er byerne simpelthen for små til. Vi kunne måske godt fylde et morgenfly fra Horsens til København, men vi kan ikke flyve den anden vej. Og så længe der er folk nok i Aarhus til at fylde flyene, så tror jeg, det er der, vi fokuserer.